Gravkoen kommer og graver med sin grab i dag. Gravkoen kommer og graver med sin grab. Gravkoen kommer og graver med sin grab i dag. Hvad må han graver op? Han graver sand op, sand op, sand op, sand op, sand op, sand op. Og så kører han hjem igen. Dyt bot. Gravkoen kommer og graver med sin grab i dag. Gravkoen kommer og graver med sin grab. Gravkoen kommer og graver med sin grab i dag. Hvad må han graver op? Han graver jord op, jord op, jord op, jord op, jord op, jord op. Og så kører han hjem igen. Dyt bot.